Velkommen alle sammen til en ny serie, jeg har valgt at kalde, lad os bare kalde det spørgsmål. De her spørgsmål, de går ud til jer derude, og de her spørgsmål, de er primært nogle standardspørgsmål og normale spørgsmål og andre spørgsmål, som normalt kan falde jer ind og i det hele taget, I spørger mig. Jeg ved, at I godt kan lide at spørge mig en spørgsmål, men jeg vil gerne spørge jer om noget, som I kan besvare. Den her sag, den går mest ud på at lave sådan cirka 10 videoer eller sådan noget, hvor jeg spørger jer om noget. Og I kan enten svare ved at lave et videosvar nede i kommentarerne, der kan man lige trykke opret videosvar. Eller I kan skrive en kommentar med jeres svar. Og det første spørgsmål går ud på, hvis I skulle drikke en sodavand, hvad ville det så helst være? Der er måske mange af jer, der tænker, Coca-Cola, lad os tage det. Ej, men tænk lige over sådan noget som Fanta Exotic og sådan noget, det er også meget godt. Tænk over, hvis alle cola og Fanta og Pepsi og 7-Up og alt muligt stod på en række hele vejen hen, og I bare kunne vælge én. Hvad vil I så vælge? Og I skal svare helt seriøst. Jeg svarer seriøst på alle mine spørgsmål, og I er velkommen til at stille mig flere af mine spørgsmål også i den her sag, men vær venlig lige at svare på det her spørgsmål også. Der kommer flere videoer i sagen, og I kan se frem til det. Jeg håber, I gerne vil svare på de her spørgsmål, fordi jeg ved ikke så meget om jer, og I ved rigtig meget om mig indtil videre. Så lad os vende det her om, og lad mig vide mere om jer. Vi ses alle sammen. Hej.